Ja, hvad så der, Torben? Ja, hvordan går det? Nå, det er godt at høre, det går godt. Hvorfor ringer du? Okay. Nej, men jeg er også begyndt at lave noget musik nu her. Jeg har faktisk lavet mig en kanal, hvor jeg spiller en rigtig god intro, og så, ja, lidt andet, jeg lige har lært hen ad vejen. Nå, ja, altså vi skal mødes hjemme hos dig. Ja, det synes jeg er en god idé. I morgen? Ja, det er godt. Godt, vi ses. Hej. Wake up! Your phone is calling! Hvad fuck det i dag? Så lad os da lige at ringe her. Ja, goddag. Kommer du over nu? For jeg kan ikke vente. Ja, jeg stod op for 15 dage siden. Det er fint. Jamen, så kom du bare. Ses. Hvad fanden ringer du? Altså, så tidligt om dagen, jo. Ja, hvad så? Aha. Ja, det er fint nok. Jeg kommer nu. Kom, vi ses. Jeg tager min guitar med, eller hvad det nu var, du sagde. Kom, vi ses. Hej. Vi skal spille. Det var godt. Okay, så du havde bare tænkt, at jeg skulle komme over, og så skulle bare spille noget godt eller noget? Ja. Ved du godt, at jeg faktisk har en YouTube-kanal? Og jeg har faktisk sådan 100.000 følgere, eller abonnenter, sådan cirka. Det omkring. Okay. Ja. Jeg havde faktisk godt tænkt lidt på noget. Ja. Og det var, at vi to skulle lave band sammen. Det kunne vi godt. Ja. Skal vi så bare komme i gang? Bare spille noget godt. Okay. 3, 2, 1. Det går sgu da meget godt. Ja. Jeg synes, bror, jeg tager og laver mit navn om, og så finder vi lige på noget lige om lidt. Og så laver vi en kanal. Og så stiller vi op til grøn, hvis vi kan. Yes. Ja. Okay, nu gider jeg ikke mere. Godt. Jeg tror, jeg tager hjem endnu. Nå, ja, det er fint. Mine fingre de er svært ved at hælde mig og få 3 mælker på lille tøn og store tøn, ikke? Ja, det er fint nok. Det kører jeg også til at være smadret. Godt. Yes! Godt, det der. Ej, til. Ja, godt. Nu tager jeg hjem. Godt, vi ses. Hej. Jeg hedder ikke Kai. Nå, hej. Hvem er du? Jeg kender ikke dig. Hvad? Har du set mig og min vens YouTube-kanal? Yes, ja, det tror jeg godt. Jeg skal lige høre min... nej, ved du hvad? Vi vil godt. Ses.
Jeg ringer sgu lige igen. Goddag, jeg er lige blevet ringet op af Grøn koncertmanager. Og de vil godt have, at vi spiller. Er det ikke crazy fedt? Fedt. Ja, vi ses. Kom nu lidt, mand! Ole, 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 ole. Vi gang Tequila. Kom nu. Hvad for han? Så ringer han også. Altså, har bare været noget godt. Ja. Goddag. Jeg tror ikke på dig. Mener du? Ja. Det er ret fedt. Jeg tror ikke, vi var så gode. Jeg troede bare, vi var sådan nogle røv. Jeg tror ikke, vi kunne finde noget faktisk. Det er også lige meget. Godt. Ja, vi spiller ret som vi gjorde hjemme hos dig for de der 5-10 dage siden, eller sådan noget. Den stil, det også. Jeg er lige i gang med et game. Eller i gang, jeg døde. Ja, jeg døde lige. Er det forstået? Godt. Men fedt, vi skal til Grøn. Det er rigtig fedt. Godt. Vi ses, hej. De næste, I skal se her på Grøn Koncert scene, er Al-Sand med Albert og Sander. Vi giver dem en stor hånd og bød med.